Hej, mit navn er Kasper, og det er mig, der har startet Cancer Cycling-konceptet. Det startede egentlig som en sjov lille gimmick, hvor jeg sad i foråret i 2009 og manglede et eller andet at bruge min sommerferie på. Og jeg faldt i snak med en god kammerat, og vi aftalte at lave et væddemål. Og det gik sådan i korte træk ud på, at han lavede en Facebook-gruppe, og for hver medlem han kunne generere til den her gruppe, så skulle jeg cykle 100 meter. Og jeg tænkte, at det måtte da være de letteste penge, jeg overhovedet kunne tjene i verden, så jeg sagde selvfølgelig ja. Og vi satte en deadline, der hed, at han havde 2 måneder til at gøre det her. Da der var gået 2 måneder, så var der over 26.000 likes. Og så måtte jeg jo leve op til mit ord. Og det sendte mig ud på en cykeltur på 2.600 km med afgang fra Hillerød i Nordsjælland. Og så zigzaggede jeg mig ellers vej ned gennem Europa og endte i Cannes i Sydfrankrig. En god lang tur, som var en kæmpe oplevelse. Et par år forinden, der havde jeg mistet min mormor til kræft. Og det gjorde også, da jeg fandt ud af størrelsen på det her projekt, at jeg ville gøre opmærksom på kræftens bekæmpelse under hele den her tur. Prøve at se, om jeg kunne generere noget awareness og samle nogle penge ind, og være med til at gøre en forskel. Det lykkedes at gøre opmærksom på kræftens bekæmpelse, men det lykkedes desværre ikke at få samlet nogle penge ind af en masse ting, som vi skal lade være med at snakke om her. Men projektet gjorde i hvert fald, at jeg fik blod på tanden for at prøve mere. Og jeg besluttede mig for året efter, at der skulle den have endnu mere gas. Jeg havde set Chris McDonalds dokumentar om hans Race Across America. Og det fik mig til at tænke, at det skulle jeg da også prøve. Økonomien dikterede dog, at jeg ikke kunne deltage i det officielle Race Across America. Så jeg gik i gang med at planlægge min egen tur. Og det endte med, at jeg cyklede sammen med en kammerat, Magnus, fra Seattle til New York, en tur på 5.500 km, som jeg gennemførte med 200 km i dagen om gennemsnit. Det var 100 km mere end den første tur, og det lykkedes mig at komme igennem det her uden rigtig at have trænet op til det. Jeg var overvægtig, havde slet ikke fået trænet nok, og alligevel så lykkedes det mig at komme igennem hele skinnet. Og det gjorde også bare, at jeg kom hjem med endnu mere blod på tanden for at prøve, hvad kroppen så kunne tåle, når den nu kunne tåle det her uden nogen synderlige optag. Hvad for nogle kapaciteter ligger jeg så inde med? Og jeg havde allerede, inden jeg tog afsted til USA, siddet og researchet lidt på det her ultracykling, og fandt ud af, at der var en anden dansker, der faktisk har cyklet Australien rundt og havde verdensrekorden for det, der hedder den unsupported tur, hvor man er helt alene og cykler rundt med telt og hele balladen. Og det inspirerede mig helt vildt at læse hans beretninger, og det var ligesom allerede inden jeg tog til USA, at jeg havde målet om, at Australien, det var noget, jeg skulle prøve på et tidspunkt. Så USA blev ligesom sådan en opvarmningstur, test, kunne kroppen klare at køre 200 km om dagen, for jeg vidste godt, at målet i Australien, det ville hedde over 300 km om dagen. Så kunne jeg klare det her, så det positivt ud. Og det lykkedes jo. Så da jeg kom hjem fra USA, så gik jeg relativt hurtigt i gang med at planlægge min næste tur. Så skete der så det heldige, at min kære kone blev gravid, og at jeg næste forår blev far til Lukas Emil. Og det gjorde så, at alle cykelplaner de blev lagt på hylden, og egentlig glemt lidt i en periode, hvor der skete en masse nye ting i mit liv. Men hen over vinteren i 2012 starten, der kom blodet tilbage på tanden, kom lysten op i mig, nu skulle det være. Så jeg gik i gang med at planlægge den her Australien-tur, og det vil jo sige, at jeg snart har været i gang med at planlægge det her i et helt år. Det er et ufatteligt stort arbejde at planlægge et projekt af den her størrelse. Det kræver rigtig meget ressourcer, rigtig meget energi, og der er stadig rigtig langt til målet. Men vi bliver ved at kæmpe, og heldigvis har jeg nogle gode mennesker omkring mig. Vi har fået nogle sponsorer med på vognen, og vi håber virkelig, der kommer nogle flere, der kan være med til at bære det her projekt. Det har hele vejen været utrolig vigtigt for mig at have kræftens bekæmpelse med. Der er desværre rigtig mange af mine familiemedlemmer, der har været ramt af kræft, eller i dag bøvler med kræft. Og jeg vil i hvert fald gøre alt, hvad jeg kan, for at gøre opmærksom på kræftens bekæmpelse og hjælpe til i den her kamp mod den her forfærdelige sygdom. Jeg kan simpelthen ikke forestille mig noget værre, end hvis min kone eller min knægt, eller hvilket som helst andre i min familie skulle ramme sig cancer. Det vil jeg ikke kunne bære. Det har været hårdt at se bedsteforældre kæmpe med den her sygdom, men samtidig også en stor inspiration og motivation til at se, hvor meget et menneske kan kæmpe, når man virkelig er syg. Det giver
det giver mig lyst til at gøre det her, det giver mig lyst til at gøre noget for en god sag, hvad jeg mener er en god sag. Jeg har desværre ikke økonomi til at lægge en ordentlig pose hos kræftbekæmpelse, men jeg kan lægge min krop til, jeg kan via det her projekt være med til at udbrede kendskabet til kræftbekæmpelse og deres kamp for et cancerfrit Danmark og en cancerfri verden, og det er helt sikkert noget, jeg bakker rigtig meget op om. Som sagt tidligere, så mangler vi stadig støtte udefra, både til vores indsamling, men også til vores tur. Det kræver, at vi får nogle sponsorer for, at det her projekt kan komme ud på landevejen i 2013. Målet er jo den her verdensrekord. Faktisk 4 verdensrekorder er vi oppe på at slå, hvis vi lykkes at komme afsted og komme rundt om det her. Så kunne din virksomhed eller din arbejdsplads se sig selv, profilere sig og eksponere sig selv anderledes, end man før har set, så kunne Cancercycling være et projekt, der kan tilbyde en masse spændende ting. Så sig det videre til din chef, eller hvis du selv sidder med beslutningstager hatten på, så kontakt os, og lad os få en snak om, hvad der er muligt. Vi vil rigtig gerne høre fra jer. Så hjælp med at sprede budskabet om Cancercycling, hjælp med at få os ud på landevejen, hjælp med at dele projekter, om det er via Facebook, om det er fordi du tæller det til din mor, eller hvad det er. Al hjælp er virkelig værdsat, og vi håber I vil give en hånd, så vi kan samle en helvedes masse penge ind til kræftbekæmpelse.